Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Stone Block. Jeg har spillet en lille smule siden sidst. Ikke ret meget. Sidst der kom vi til at kunne hamre sten om til grus, og så om til jord, og så fra jord til sand, og fra sand til dust. Og jeg har faktisk lavet noget dust her, som jeg tænker, vi skal prøve at se igennem herovre, fordi det kan være, at vi får noget godt. Fordi alt efter hvilken blok du siger igennem de her meshes her, så får du forskellige ting. Så for eksempel for at få diamant, så skal du bruge dust, er jeg ret sikker på. Og vi skal også have noget mad. Jeg har løbet helt tør for mad. Lad os prøve at se. Lad os prøve at koge noget af det her. Jeg har ikke så meget tilbage. Men lad os bare prøve at smide noget af det ind. Fordi vi skal lige bruge noget smoothstone til at lave noget, der hedder en juicer. Vi skal lige twerke her, mens vi venter på det. Så kan det være, at vi er heldige at få noget... Jeg er snart ikke mere mad, jeg ender med at dø af sult her. Ja, så kan vi få en juicer. Lad os lige prøve at se, hvordan vi laver den. Det er ikke den der, det er for Pams. Jeg tror, vi skal bruge den her. Så det er en blok og en knap. Og hvad med den her? Det er en pressure plate og en... Jeg ved faktisk ikke, hvad forskellen er på dem. Det kan være, vi skal prøve at lave dem begge to. Så nu har vi i hvert fald, vi kan lave en blok og en knap. Det kan vi prøve at starte med. Og så se, hvad den gør. Er det omvendt? Sådan der. Fordi hvis vi bruger den heroppe sammen med et æble, sådan, så får vi apple juice. Og et æble, den giver, I kan se nedenunder, en halv hunger og en halv saturation. Og når vi laver den om til apple juice, så får vi to hunger og halvanden saturation. Så det kan vi lige starte med, så vi ikke dør af sult her. Okay, så lad os prøve at se, hvis vi tager den her, og så vi prøver at lave den anden juicer, og så se, hvad for en der er bedst. Og så kan I jo nøjes med, hvis I spiller med, så kan I jo nøjes med at lave den bedste af de her to. Lad os se, hvordan gør vi det her? Okay, jeg skal bruge to af dem. Ja, prøv at se, hvis jeg bruger den der, og så med to, det er så æbler, det er så ligegyldigt her. Men så får vi en hunger og to en halv saturation. Så der er garanteret med apple herinde. Så den er ikke god. Lad os prøve at se, hvis vi tager to af dem. Ja, se. Den er ikke så god som den her. Så jeg tror hellere, jeg vil bruge den der. Boop. Sådan. Og så den der, den skal bare... Den smider vi væk et eller andet sted. Jeg bliver ved med at smide ting væk, og så samler jeg det bare op igen. Så det kan være, at vi skal lave et... Vi laver lige et midlertidigt affaldshul herover, hvor jeg ikke samler tingene op, når jeg smider dem væk. Det var den der, vi ikke skulle bruge. Farvel med dig. Tak for lån. Okay. Så skal vi skal i gang med nogle af de andre ting. Vi skal lave vand og sådan noget. Så vi skal faktisk lave en shear. Hvordan er det nu, vi laver en shear? Det er noget med, at man kan lave dem ud af træ, er jeg ret sikker på. Er det sådan her? Nej, hvordan gør vi det? Shear ud af træ. Det er pinde, vi skal bruge. Okay, det kan jeg godt finde ud af. Sådan. Den der. Og så får... Nu kommer jeg til at lave fire. Nå, det gør ikke noget. Så skal vi nemlig tage bladene af den her. Og de her blade, dem skal vi så bruge, så vi kan lave noget vand. Og så når vi har vand og lava, så kan vi lave en sådan en maskine, der laver cobblestone for os. En cobblestone generator. Sådan der. Og så tror jeg også, at jeg kan sikkert slå på den her, og så får jeg, det her savsmuld, som vi så kan bruge til at lave... vi kan lave papir ud af det. Okay, lad os lave noget papir, og så gemme det. Jeg skal ikke bruge det lige nu, men på et tidspunkt skal vi. Så hvis jeg glemmer det, så må jeg minde mig om det. Det er ikke der. Hvor har vi ting? Det har vi herinde. Vi smider det bare lige derinde nu. Vi skal ikke bruge det lige nu, men det var fedt at finde ud af, at vi kan gøre det på den måde. Godt, så skal vi lave en barrel til at lave vand. Og jeg mener, det er sådan en wooden barrel her, vi skal bruge. Og der mangler vi træ og half slabs. Har vi noget? Vi har nogle half slabs der, og så skal vi have noget træ. Lad os prøve at lave noget træ. Sådan. Hallo? Tak. Og så kan vi lave... Vi skal i hvert fald have to. Sådan. Okay, lad os tage det der væk. Og så stiller vi dem. Boop, boop. Og så putter vi dem her i. Altså, den laver dirt. Hvad er det så for en barrel? Vi kan lige fylde den der op. Så kan vi lave en dirt block. Fantastisk. Det er en anden barrel, vi kan lave det i. Hvad er det så for en? Er det en stone barrel? Lad os prøve at slå det op. Water. Vi skal lave water i en spand. Kan vi lave det her op i et eller andet? En wooden crucible. Okay, så vi skal lave en wooden crucible.
Wooden Crucible. Okay, men det kan vi også godt. Den kan vi også godt lave. Boop. Sådan. Og så kan vi stille den her ved siden af. Der for eksempel. Og så kan vi putte det her i. Og så kan I se oppe i toppen, at den begynder at lave det om til, til vand. Så jeg tror, jeg laver en mere af dem, og så laver jeg en mere. Sætter den vand mere i gang, og så kan vi få en infinite water source. Det vil være rigtig godt at gå i gang med. Sådan. Så tror jeg, vandet er ved at være færdigt. Jeg vil lige lave noget, noget mere af det her dust, fordi det skal vi bruge. Så hvis vi tager min spand nu, så er den der færdig. Så kan vi putte den herover. Den der. Og så har vi en infinite water source. Så kan vi putte vand i dem her. Og så kan vi tage vores dust, og så putter vi det her ned i, og så får vi simpelthen ler. Og ler, det skal vi bruge til at lave en crucible, så vi kan få lava. Så det er fedt det her. Så kan vi lige gøre, vi skal nok bruge for en hel masse ler, fordi vi skal også lave et tinker's smeltery. Der skal vi lave grout, og grout det er, grout det er ler og sand og grus. Så det er rigtig fedt. Sådan. Og den sidste. Excellent. Godt. Lad os så se. Så har vi clay. Og for at pakke det ud, så kan vi bare gøre sådan her. Og så slå på det. Så får vi de her bolde her. Gå lige væk, træ. Tak. Så, men lad os prøve at se, hvad det næste vi er, vi skal lave. Jeg prøvede at slå op. Når vi går ind i Project E her, der er Philosopher's Stone, men den er voldsomt dyr at lave. Der er lang tid, til vi kan lave den. Jeg ved så ikke, om serien den bliver så lang. Tusind mange tak for alle jeres søde kommentarer, for det var rigtig fedt at høre, at I er glade for, at der er noget Minecraft tilbage. Jeg har også savnet det, men jeg har bare ikke rigtig været i humør til det. Det går lidt op og ned for mig nogle gange, det er der nok nogen af jer, der ved. Så har jeg lige fået mig en ny hobby. Jeg har lidt efter en ny hobby i, jeg ved ikke hvor mange år, og nu har jeg endelig fundet en. Jeg har altid godt kunne lide at fotografere, men jeg har aldrig været god til det. Så nu begyndte jeg at rode lidt med det, og så fandt jeg ud af, at det er faktisk rigtig, rigtig spændende. Det var så spændende, at jeg gik ud og brugte en masse penge på et nyt kamera. Et dyrt et, men jeg har ikke flere penge nu, så der er en masse udstyr, jeg også skal bruge til det, men det må vente, til vi får råd til det. Okay, lad os se, hvad den næste quest er. Jeg snakker bare her, fordi jeg er rådhoved. Tilbage. Vi skal lave alle de her tinkers her. Prøv at se, de her, de er lavet om. De er texturen til dem her. Godt, lad os prøve at lave nogle af dem. Så hvis vi starter med, vi skal have noget træ. Jeg skal have nogle pinde, så lad os starte med at lave nogle pinde. Sådan. Tak, og så skal vi have dem her. Og I har sikkert set det her mange gange, men vi laver dem lige hurtigt. Sådan, så hvis der er nogen af jer, der ikke har set det før, så ved vi, hvad det går ud på. Så vi skal lave nogle af dem her. Vi skal bruge en part builder. Vi skal bruge en stencil table. Så skal vi bruge en... Vi skal faktisk bruge et crafting table også. Så vi laver lige et af dem. Det laver vi om til sådan et her. Boop. Så får vi en tool station. Hvad var det, jeg så der? Hvad er det? Oak wedge fra Missing Pieces. Fedt. Okay, det vidste jeg ikke var med. Lad os prøve at se. Tinker's table. Lad os se. Der var et af dem, vi skulle lave. Der var lavet om. Hvad var det, det hed? Hvor mange af dem har vi? Lad os prøve at gå ud af det her, og så se, hvis vi detekter. Detect. Tilbage. Og så gå ind igen. Så mangler vi pattern chest og part chest. Okay, så hvis vi siger tinker's chest. Så vi skulle have en pattern chest. Vi går lige herover og gør det. Så er der en pattern chest. Det er, vi skal lave en almindelig kiste. Det kan vi godt finde ud af. Hvor er mit træ? Der. Sådan. Så vi skal have pattern chest. Det er også med en de der ovenpå. Og så skal vi have en parts chest. Den er ny, den her. Og vi har ikke nogen pinde. Selvfølgelig har vi ikke nogen pinde. Fordi vi har aldrig pinde. Vi bruger aldrig også pinde hele tiden. Sådan der. Boop. Og så kan vi sådan set begynde at lave nogle af de her tools for tinkers. Der er mange af de tools, der er rigtig fede, men jeg er ikke så god til dem, så. Okay, men nu fik vi løst den, så kan vi få en loot keys. Det kan være, vi får noget fedt i den. Det er altid spændende at åbne dem her. Vi fik... Okay, solceller, det er jo fantastisk, når vi bor under jorden. Det var lige værd at stå og mangle, faktisk. Det var lidt ironisk. Item placeholder. Hvad er det for noget? Foto for that. Okay, det er fordi, den ikke har en tekst her, åbenbart. Så sætter den bare den der ind. Det var da underligt. Fik vi den sidste? Der er mirror.
Det kan være, at der er en anden dimension, vi kan komme ind i, og så bruge, de der solceller. Det kan være, at der er en mining dimension eller sådan. Jeg har faktisk ikke engang tjekket, hvilke portals der er i den her modpack her. Det kan være, at vi skal prøve at slå det op. Portal. Okay, vi har selvfølgelig end portal. Så har vi dimensional world. Det her, det er en mining portal. Også hvor du... Jeg mener, der er altid mørkt i den her portal her. Så har vi deep dark, den er ligegyldig. Overworld portal. Jeg ved, hvorfor du skal bruge den. Spirit portal og en draconic evolution portal. Okay, hvordan laver vi dem her? Der skal vi lave den der, og den får vi fat i. Og så skal vi i gang med at... Okay, godt nok. Yes. Jeg tror, jeg vil lave noget mere af... Lad os tage det her væk. Jeg tror, jeg vil lave noget mere... sig nogle flere ting. Lad os se, jeg har lavet noget jern. Og det kan være, vi kan... det kan være, vi skal lave noget lava snart, faktisk. Åh, mit inventar er noget rod. Jeg har lavet lidt materialer her. Lad os se, vi skal bruge noget af det der. Vi kan egentlig godt lige så godt... hvis jeg trykker på midterste musikknap, så sorterer den de her ting. Så min indvarehammer, den er næsten i stykker. Det er ikke så godt. Men vi får en masse jern nu. Så lad os bare smelte alt jernet. Sådan der. Hvorfor kan det ikke... Nå, jeg skal først lave det om. Det er rigtigt. Sådan. Og sådan der. Så kan vi få 19 af det her. Sådan der, og så lad os, vi skal have et eller andet at brænde med. Vi bruger bare det her for nu. Vi kan også lave noget charcoal på et tidspunkt. Det finder vi ud af. Så skal vi have det der smeltet, og så noget, der er rigtig vigtigt, det er, vi skal faktisk i gang med at smelte det her clay her. Fordi vi vil jo tør for mad igen. Og det, vi tænker på, at vi skal lave, det er de her bonsai pots her. Og der skal vi bruge dirt, og så skal vi bruge bricks. Så jeg skal lige lave noget mere dirt. Jeg har lavet mig en iron hammer her. Den er meget nem at lave. Det er fuldstændig ligesom den anden. Kan jeg ikke få lov til at trykke recipe på den der? Det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke kan. Ja, recipe. Nå, den er meget nem at lave. Det er bare to jern. Så, og det er vi begyndt at kunne få noget af nu. Så. Men vi skal lige bruge noget mere dirt her. Så mens det der hen, det koger, sådan, så laver vi lige... Jeg brugte den forkerte hammer, fordi jeg er en clown. Ja, det gør man jo nogle gange, kender I det? Jeg skal bruge den der hammer der. Og ender med at dø af sult igen. Så det er vist et meget normalt problem i den her modpack her. At du tit løber tør for mad. Så det synes jeg, vi skal få fikset her i starten. Så nu fik vi noget dirt. Og jeg kan ikke engang sprint længere. Så kan vi tage 5 af dem der, og så kan vi lave... Lad os se, vi havde den der bonsai. Bonsai! Så det er 5 brick og så en dirt. Så får vi den her. Og så skal vi bruge noget jern. Der var noget der og noget der. Vi begynder også at få noget XP. Det er super. Så skal vi have nogle kister. Sådan. Og så skal vi have en sådan en hopper ting her. Boop. Og så skal vi lave den der. Så får vi nemlig en hopping bonsai. Og en hopping bonsai, det den gør, det er, at den vokser træet. Og så putter den... Det, der vokser i på den her... sådan der. Så skal vi have en sapling. Lad os bare starte med den her. Så putter vi den i. Hvis ikke jeg ser det her før, så er det genialt. Bum. Prøv at se her og kig nu. Er den ikke nuttet? Åh, jeg er lige det putti-putti træ. Og så når den vokser helt op og bliver helt voksen, så kan du højreklikke med en økse på den, og så høster du den, og så vokser den igen. Så den bliver ved med at generere en ny sapling, når den vokser op. Men når det er en hopping bonsai, så når den her vokset helt op, så putter den det, der kom ud af den, ned i den her kiste her. Lad os se, hvor langt den er. 80. Kom så. 90. Og var den smuk. Okay. Lad os se, hvad vi får. Og vi fik en træ. Da-da. Okay, men det kan være, at vi får mad fra den der også. Så vi skal lave nogle flere af dem her. Vi skal bruge noget mere jern til at lave nogle flere af dem. Og hvis vi så får nogle æbler, så kan vi lave en apple sapling. Og så kan vi plante en apple sapling, og så er der mere større chance for, at vi får æbler hernede. Så det vil i hvert fald være rigtig godt at få noget af det i gang. Men som I måske så herinde, så kørte jeg en masse dust igennem det der.
Og vi skal faktisk bruge noget af det her, fordi vi skal nemlig til at lave noget, der hedder, hvad hedder det, porcelain clay her. Nu får jeg se her. Så tager vi clay, og så tager vi bone meal, og så hvis vi har 7 af dem her, sådan, så kan vi tage det der ud med dig, og med det kan vi så lave sådan en her. Så får vi en unfired crucible. Så smider vi den ind i her, og så bliver den stegt, kogt, brændt. Det er nok brændt i virkeligheden. Og med den i hånden, tada, så kan vi stille den oven på en fakkel et eller andet sted. Hvor skal vi stille den hen? Vi har de andre ting herovre. Jeg har faktisk lavet det her rum her. Bare jeg brugte det sidste af min hammer op på at grave det her ud, fordi så tænker jeg, når vi skal have et smeltery, så stiller vi det her op. Så det kan være, at vi skal stille den her op. Lad os bare stille den her for nu. Jeg ved ikke, om man falder i den og kommer til skade. Lad os prøve. Der er ikke andet at gøre end at prøve, så hvis vi tager den der, så kan vi stille en fakkel. Og så kan vi sætte den der ovenpå. Nej, faktisk. Jeg tror, vi skal nok lige detect den. Okay, tilbage. Lava Generation Crucible Detect. Ja, se nu der. En loot chest. Og så kan vi se, nedenunder den her crucible, kan man sætte nogle forskellige ting. En torch er, hvor hurtigt den laver sten om til lava. Så det er den langsomste. Den har 1, 3, 5 ild. Så hvis vi har flint and steel, så kan vi lave en netherrack og sætte ild på. Hvis vi har en megatorch, så giver den mere yolorium, plutonium osv. osv. ned til det bedste af en awakened draconian block. Men lige nu har vi kun en torch, så vi sætter torchen nedenunder og sætter den ovenpå. Og så højreklikker jeg med cobblestone, og så kan I se oppe i toppen, at 1000 cobblestone bliver på et tidspunkt til 1000 lava. Og det er 1000 lava er en lava bucket. Og jeg ved ikke, om man kan falde i den her. Det finder vi ud af. Okay? Men nu har vi den der, og nu begynder den at stå og lave lava. Det er rigtig fedt. Lad os se, om vi har fået noget mad. Vi har fået nogle æbler. Lad os se, hvad er det nu ved apple? Det er ikke som man staver til apple sapling. Den der, vi skal have 3 æbler. Ja! Sådan. Undskyld, jeg råbte dig i jeres ører. Jeg blev glad. Og vi skal bruge en almindelig sapling også. Har den en af dem? Det har den ikke. Vi tager bare sådan en der. Nej, det er ikke sådan opad på musen. Yes, sådan. Da. Så tager vi den der ud. Og så skal vi lave en mere af de der bonsai. Bonsai! Undskyld, jeg bliver nødt til at sige det. Det er en regel, når man spiller Minecraft, så skal man sige bonsai, når man laver et bonsai-træ. Eller det ved jeg ikke, om man skal, men det gør jeg, fordi det er sket. Sådan. 2 af dem der. Vi skal bruge nogle flere kister. Det kan vi også godt lave. Sådan. Og fik jeg ikke dem? Nej, de er der. Godt. Så kan vi nemlig gøre sådan her. Og så kan vi stille en mere af dem her ovenpå. Boop. Og så den der er i. Og nu vil de begge to vokse og putte det, de får ned i den her kiste her nedenunder. Det er rigtig fedt. Så lad os se, hvordan det går herovre. Der er lang tid til, den der er færdig. Okay. Og jeg tror, det bedste det er, at den første lave, du får, det er at putte den nedenunder, og så måske lave nogle flere af dem der. Men en anden måde at få bone meal på, det er selvfølgelig at lave mob farm. Og det skal vi også have gjort, fordi det er en af de her quests herinde. Så hvis vi går tilbage. Nu har vi fået den der. Fik vi ikke? Jeg glemte måske at claim den. Okay. Så kan vi nemlig lave den der snart, og så skal vi i gang med at lave en mob farm, og efter det skal vi lave fan, iron spikes og item collector, okay? Det vidste jeg ikke. Så skal vi lave nether, og okay, der er masser af ting, og smeltery, og hvad skal vi egentlig bruge til det der floral fertilizer? Sådan. Boop. Okay, så vi skal bruge blomster og bone meal. Så gule blomster og røde blomster. Det vil sige, at vi skal få fat i noget græs, som vi skal bone meal på et eller andet tidspunkt. Det er vi ikke helt kommet til endnu. Men det må vi gøre. Lad os lige sætte den her ned også. Og sætte den der ovenpå. Jeg laver nogle flere af dem her. Vi skal bare lave noget mere i... vi fik en ekstra apple sapling. Fik vi også nogle æbler? Vi ikke får nogle flere æbler. Jeg er virkelig sulten. Okay, lad os se, hvad vi fik i den her. Okay, refined storage. Det er fedt. Så når vi får refined storage på et tidspunkt, så er vi simpelthen klar med harddiskene. Godt, men det kommer vi ikke til i dag, fordi det er der lang tid til. Okay, jeg vil vente lige til det der lava, det er klar, og så kan vi lave en cobblestone generator sammen. Yay! Den her er næsten færdig nu, men lige mens vi venter, så tror jeg lige, vi laver et flint mesh. Fordi det har vi en quest på. Jeg havde ikke noget flint, jeg synes lige. Nå, jeg glemte at samle op. Det er godt, Alex, du er et geni. Godt, vi laver bare en af dem, fordi vi skal bare lave den til, den her quest her. Så vi går tilbage. Gå ind i flint mesh og bed den om at detect den.
Og så får vi den, og så kan vi få en loot chest. Lad os håbe, vi får noget godt den her gang. Okay, kom så, baby. What? Fik jeg ikke? Nå. Jeg er åbenbart hurtigere end bogen er. Og vi fik... lithium dust. Boo! spand. Vi har en spand her nu, og nu er det her færdigt. Se. Joink. Så får vi lava. Så kan vi gå herover. Der har nemlig gjort klart, så det her, I kan se, det er meget nemt at lave. Sådan, og vi får vores spand tilbage. Det er genialt. Så lad os lige prøve at lave en anden ting her. Så vi skal lige lave noget, der gør det nemmere at samle cobblestone sammen. Så vi tager en basic drawer, og så stiller vi den et eller andet sted. Hvor skal vi stille den hen? Vi kan stille den herop. Så stiller vi den ovenover, og så stiller vi den her cobblestone generator nedenunder. Boop. Og så står den og genererer cobblestone. Jeg ved ikke, om man kan se det på nogen måde. Nej. Men, og det putter den så herop, og hvis I kigger op i toppen her, omkring hvor pilen er nu, så kan I se, hvordan cobblestone står og tæller op. Så den står og genererer cobblestone, og så putter den det herop i, og så kan jeg bare samle op efterhånden. Så kan vi bare lade det blive deri. Så det kan faktisk være, at vi skal vende den der om. Så hvis vi lige gør sådan her, og så stiller den der. Fordi så kan vi nemlig se, ja, så kan vi se, at det er den, der er cobblestone. Og så herinde skal vi have vores smeltery på et tidspunkt. Så, men jeg tror, det er nok for i dag. Så må vi se, hvor langt vi kommer næste gang. Jeg skal have lavet nogle flere ting. Jeg skal have hamret nogle flere ting. Og så videre, og så videre. Men nu har vi fundet en løsning på vores madproblem. Vi har fået lave generation, så vi skal... skal have det der, og så skal vi huske at sætte den her i gang igen. Og så den næste lave putter vi nedenunder her. Og så den næste lave under det, kan vi så begynde at lave ting herinde. Men jeg vil simpelthen stoppe for i dag. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas godt på jer selv. Hej hej.